Velkommen til lodtrækningen til Frost Super Best Cup 2013. Det her er den officielle lodtrækning om, hvilken puljer der skal spilles i, når det går løs i februar måned. Til at hjælpe mig med lodtrækningen har vi fået Kevin Mensa, som er profil på VFF's første hold. Og Kevin, har du egentlig taget deltage i sådan nogle turneringer her selv? Ja, det har jeg, og det er altid spændende og altid sjovt at spille turneringer, specielt nu her, når sæsonen den står stille, så det bliver godt for drengene. Hvad med jeres egen situation her i VFF? Vi har haft et godt efterår og ligger med om de her oprykningspladser. Hvem tror du napper de 2 pladser, når vi når frem til sommeren 2013? Jeg tror, vi selv napper den ene. Den anden det er jeg lidt ligeglad med, men vi skal gerne nappe den ene. Det bliver tæt, og det bliver spændende. Hvem bliver det andet hold? Lyngby, tror jeg. Okay. Hvem skal I så bytte plads med? Hvem ser du som de 2 favoritter til at rykke ud af Superligaen med dine øjne? Det er da svært at sige. Jeg tror faktisk Brøndby rykker ned, det tror jeg. Og så står det mellem Silkeborg og Esbjerg, tror jeg. Okay, spændende. Men lad os komme i gang med lodtrækningen til Frost Super Best Cup 2013. Og det foregår sådan, at vi trækker først et hold til pulje 1. Derefter trækker vi et hold til pulje 2. Et hold til pulje 1 og 2 og så videre. Og Kevin, hvis du vil prøve at blande bowlen lidt, og så prøve at trække hold, så lige have noteret, hvem det er, du får op af bowlen. Randers Freja. Randers Freja blev det første hold til pulje 1. Yes. Det første hold til pulje 2. Vejle Boldklub. Vejle Boldklub. Og jeg kan sige her imens, så er det jo sådan, at alle møder hinanden i hver pulje. 1'eren spiller mod 1'eren, 2'eren mod 2'eren, 3'eren mod 3'eren og 4'eren mod 4'eren. Et hold til pulje 1. AC Horsens. AC Horsens. Yes. Finder vi det andet hold til pulje 2. FC København. FC København. Aalborg Freja. Aalborg Freja blev det 3. hold i pulje 1. Meget spændende kampe, der kommer. Det er helt sikkert. AGF. AGF blev det 3. hold i pulje 2. Og så skulle vi gerne mangle 2 hold. Lad os se, hvem det sidste hold bliver i pulje 1. Esbjerg. Esbjerg. Og så det sidste hold selvfølgelig FK Viborg. FK Viborg blev så det sidste hold i pulje 2. Og sådan kommer puljen så til at se ud, når vi starter op i februar måned med den her turnering. Så 2 meget, meget spændende pulje. Vi har tætte kampe. Kevin, hvordan ser det ud? Hvordan synes du, det ser ud umiddelbart på papir? Der bliver klart på de kampe der, det er helt sikkert. Det er jo et godt hold der med en turnering her, så lige bare kan man ikke sige nogen vinder, men der bliver knald på det helt sikkert. Så. Men vi glæder os til, at turneringen går i gang, og vi glæder os til at se jer, når I kommer. Så rigtig god jul, og vi ses i det nye år.